ser mærkeligt ud med de dyr, der ligger her, ikke? Hvorfor synes du, det er specielt mærkeligt? Der er vand og drik. Jamen, det de plejer at lægge de døde ned jo. I vandet. Dem der så. Det er de der ligeglade med dyrene. Ja, selvfølgelig. Kan I prøve at se, der er nogle kraver? Prøv at se. Ja. Det er deres måde at gøre det på. De skal jo ikke i kirke og sådan noget. Godt vil de skal i tempel, så de gør et eller andet. Det ser selv ud som om det er det reneste vand der. Nu er det sådan lidt mærkeligt at stå i og det er rent. Det er jo deres måde at gøre det. Hvor er rent du sagt, hvor ligger liget henne derovre i den bog? Det tror jeg ikke, det er klæde. Har sådan klæde, ligesom om det ligger inde i, ikke? For et hvidt klæde over for taget. Du kan jo se, at han er ved at bygge en op ved siden af. Vi har faktisk alle stadioner her. Vi har en, der er bygget op der. Vi har en, der ikke er måske, det er måske ikke så lang tid siden, den er sat i gang, det ved jeg ikke. Og så er der en, der er brændt pænt langt ned derhen, og der er en, der er færdig der. Må ikke de venter nogle dage, før de brænder. Hvad laver de nu? Nå da. Ja, okay. Hold da op. Det er flere, der vil. They're all trying their luck. Hold da op, de fleste af dem er tyrebasser jo. Jeg skal lave nogle små babies. Hvad laver de? Han parrede sig, eller prøvede. Eller de prøvede. Nu er den lille hund også været med. Nej, det er rigtigt nok. Hvordan er det, de parer sig? Kan du ikke se det? Så er det der billede af de der elefanter. Det er samme måde, kører gør det på. Han er lidt bag, så den hopper den op. Ellers for lov. Eller ikke lov. Det er kun. Hvad? Der er også kun én. Nu blev han da sur på dem, og han synes heller ikke, det var særlig decent. Det er sjovt, så løber de bare, fordi han render
Nu skal I holde på hat og briller, for nu kommer der en abekat. Jeg har også min taske på ryggen. Nej, det sker ikke. Kom med.